Det er sådan et øjeblik, når man ser gennem den sprække, man også kan mærke, hvor stærkt Danmark er. For når jeg kigger ud her i dag, så er det jo ikke mørket, jeg ser. Nej, det er lyset. Lyset fra et utal af fakler, der lyser aftenhimlen op. Fakler, der viser, at vi står sammen om lyset. Og med lyset følger håbet. At vi holder sammen. At selv i den mørkeste tid kan lyset trænge igennem, når vi tænder det sammen. Og det er så vigtigt, at vi holder fast, at vi tænder lyset. Vi må ikke give mørket muligheder for at vinde indpas. Vi må ikke begynde at trække os væk fra hinanden. Vi har et politikorps, der hver dag er på gaden blandt borgerne. Hver dag møder borgerne uden afstand. Sådan skal det blive ved med at være. Vi har i Danmark et helt fantastisk politikorps. Et korps, der kan tale med alle borgere i vores samfund. Det er sådan, vi kender dansk politi. Det er derfor, danskerne har så stor tillid til politiet. Danske politifolk er de bedste af de bedste. Som jeg står her i dag, føler jeg en stor taknemmelighed for, at så mange er mødt frem. At så mange hjælper med til, at lyset igen vinder over mørket. Det har Jesper fortjent. Det har vores politikorps fortjent. Det har vores land brug for. Æret være Jesper Juhls minde. Tak for ordet.